Sådan opretter du din virksomhed på Mine ansøgninger. Tryk på Mine ansøgninger. Tryk på Opret ansøger. Her skal du skrive visse oplysninger om virksomheden. Start med GER-nummer, virksomhedens navn, virksomhedens adresse, telefonnummer, e-mail, hvis virksomheden har en webside eller er på de sociale medier, kan du skrive det i de her felter. Du vælger din branche her. Hvis virksomheden allerede har omsætning, kan du skrive dit startår her. Du vælger virksomhedstype her. Ejere og ejerandele skrives her. Ledende personer i direktionen eller bestyrelsen skrives her. Hvis virksomheden har et logo, kan det uploades ved at trykke her. Her vælger du dit ønskede brugernavn og dit ønskede password. Du skal svare på de nederste spørgsmål. Og opretter virksomheden ved at trykke på knappen Opret bruger. Nu kan du så logge ind ved at bruge dit valgte brugernavn og dit valgte password. Tryk på login. Værsgo.